Forkert vej. Det er ikke bare fedt over det her, ven. Så er post. Der er nogen, der skal af. Er det fejler, der var her? Kunne du ikke komme op, Knud? Fandme dårligt. Kom så. Hej Christian. Ej. Rolig. Hvad så, Knud? Hvad skete der? Det er lige til YouTube, det her.